24. december. Den 24. december er årets vigtigste dag for både nisser og børn. Og den længste. Allerede inden det er blevet rigtig lyst, er både nisser og børn på benene. Og de kan næsten ikke vente med at komme i gang med juleforberedelserne. I kan sidde i min lomme, mens vi henter juletræet ind, siger Nina. Og bagefter kan I sidde i vindueskarmen og kigge på. Der står så mange andre juleting, så der er ingen, der lægger mærke til jer. Hele familien hjælpes ad med at hente træet ind fra haven, og børnenes far sætter det på fod, mens de andre står og siger, at det er det smukkeste træ, de nogensinde har haft. Så leger børnene og nisserne og hunden igen lidt ude i haven, og det er godt, at nisserne er der, for børnene har svært ved at få tiden til at gå. Og det er godt, at børnene er der, for nisserne har også svært ved at få tiden til at gå. Da de har spist frokost, får børnene endelig lov at hente kassen med julepynt frem, men inden de begynder at pynte træet, sætter Nina nisserne i vindueskarmen mellem en snemand og et rensdyr, så de kan kigge på. 5 hilser pænt på rensdyret og spørger, hvor det kommer fra, men 4 siger, det er af træ, dit fjols. Og så siger 5 ikke noget i temmelig lang tid. Mens børnene finder julepynten frem og hænger det på træet, sidder nisserne med store, runde øjne. Aldrig har de set noget så fint. Det er endnu finere end bondekonens julepynt, og de har aldrig før set et helt træ blive pyntet. Til sidst sætter børnenes far lys på træet, men han siger, at det først må tændes i aften. Så spørger børnene, om de godt må hente gaverne og lægge dem under træet. Og moren siger, at det må de godt, men de må ikke kigge på mærkesedlerne eller føle på pakkerne. Børnene gør nu begge dele, men da pakkerne også er kommet på plads, er juletræet det smukkeste syn, man kan forestille sig. Jeg synes, vi skal synge lidt, inden vi skal spise, siger børnenes mor. Så går tiden så dejligt hurtigt. Og så sætter de sig ved træet og synger de dejligste sange om jul og vinter og sne. Og da de synger den om den lille nisse, der rejste, synger 4 og 5 lige så stille med over i deres vindueskarm. Lidt efter går familien ind for at klæde sig pænt på, inden de skal spise julemiddag. Nu vil jeg gerne hjem, siger 5 lige så stille. Det vil jeg også, siger 4. Kom, vi går. Og så lister de sig stille ud af det åbne køkkenvindue, vinker farvel til hunden og hopper ud i haven. De kravler helt op på snenissens hue, og 4 stikker fløjten i munden og giver et ordentligt pift. 3 gange pifter hun, og pludselig står gåsen der lige ved siden af dem. Vi vil gerne hjem nu, siger 4. Det er i orden, siger gåsen. Kender du vejen, spørger 5. Ja, det tror jeg nok, siger gåsen. Bor I ikke i den lille lysning med det tætte krat og de store sten lige ved en lille sø? Jo, siger 5. Det er lige præcis der. Ja, jeg mente jo nok, at jeg havde set nisser der, når jeg fløj forbi, siger gåsen. Men lad os nu komme afsted. Heldigvis er der måneskin, så vi kan se, hvor vi flyver. Og så flyver de højt op over byen, hvor de kan høre den gule hund gø, og forbi kusinen, som står og vinker. De flyver hen over markerne, og pludselig kan de se gården under sig. Og 5 synes bestemt, at han kan høre køerne synge glade jul dernede. Det er også som om, det lugter lidt af gris. På en hyggelig måde. Nu sidder gårdnisserne nok og læser digte, siger 4. Ja, og hunden og katten spiser julemad. Og bondemanden og bondekonen er sikkert allerede faldet i søvn, siger 5. De flyver videre hen over markerne og kan se åen, som glitrer i månelyset. Ænderne sidder garanteret og kysser hinanden, fniser 4. Og den venlige hare sidder og hygger sig med familien, fortsætter 5. De passerer Kæmpehøjen og kan se, at der er lys derinde. Kæmpenissen har sikkert besøg af pindsvinet, siger 4, og de spiser sikkert, så de er ved at revne. Og så griner de lidt begge to. Men høen er forhåbentlig på familiebesøg langt væk, siger 5,
Kan du huske, hvordan du ordnede den, 4? Muldvarpene holder nok jul sammen, siger 4, da de flyver forbi stedet med muldvarpeskuddene. Det var godt, at de fandt hinanden. Hør rågerne, siger 5 lidt efter. De holder nok stadig møde om, hvad de skal spise i aften. Og så griner de lidt igen. Da de er fløjet hen over trætoppen et stykke tid, siger 5. Mon de rare egern hygger sig i aften. Ja, rare, siger 4. Han var da en værre hidsigbrop. Ja, men egern mor var sød, siger 5. Jeg håber, at hun snart selv får nogle unger. Men du klarede ræven, siger 4. Den klarede du godt, 5. Ja, det gjorde jeg vist, siger 5 lidt stolt. Nu kan de kende skoven. De er ikke langt hjemmefra. Men musene, siger 5. Vi var aldrig kommet afsted, hvis ikke musen havde vist os vej til at begynde med. Nej, det er rigtigt, siger 4. Mon de også holder stor julefest? Kan vide, om de synger den sang, der ender med, at alle musene bliver et. Nu er de næsten hjemme. Gåsen flyver hen over den lille lysning med den tætte krat, laver en elegant vending ude over søen og lander ganske tæt ved nissebørnenes hjem. De kravler ned, lidt stive af at have siddet stille så længe. Har du posen med ris til nissemor, spørger 4. Ja, siger 5. Han har ikke sluppet den på hele turen. Tak for turen, gås, siger 4. Her er fløjten. Jeg hænger den lige om halsen på dig. Ja, tak for turen, gås, siger 5 også. Selv tak og god jul. Hils familien, siger gåsen. Og med et elegant sving er den oppe i luften og forsvinder bag trætoppene. Så er vi hjemme, 5, siger 4, og vi nåede det til juleaften. De går langsomt hen til nissehuset. De standser et øjeblik udenfor og kigger ind af vinduet. Midt i stuen er grangrenen blevet sat op, pyntet med kogler og bær, og der ligger huer og træsko og sokker under den. Og rundt om bordet sidder nisserne med hver sin grødskål. 4 og 5 kan se, at der er 2 tomme pladser mellem 3 og 6.